Love Research. Det hedder værket, jeg står her ved siden af, og er lavet af Maria Gulbe fra Letland. Værket består af to dele. Det her fotografi, der er sat op på væggen, og så et stort hæfte fyldt med billeder, der ligger her på bordet. Inden vi hopper ind i værket som sådan, så skal jeg lige en kommentar inden, og det er, at det billede, der er her, er et billede af Anna Maria Gulbes torso, helt nøgen med hendes tatovering her og hendes bryst heroppe. Og nu er det så sådan på sociale medier, på videotjenester som oftest, at det må man ikke vise. Man må ikke vise den nøgenhed. Og det kan jo nogle gange gøre det enormt svært, når man snakker kunst, for der er ret ofte nøgenhed. Men det vi så har gjort, det er, det er at censurere brystvorten heroppe. Så hvis man vil se det i fuld version, i sådan som værket egentlig skal se ud, jamen så må man komme her til udstillingen og se det. Men lad os hoppe ind i selve værket. For der er jo de her to dele, og lad os starte med det, som jeg har snakket mest om allerede, nemlig billedet af Anna Maria Gulbe selv i nøgen torso. Young Girl Defending Herself Against Errors er titlen på et maleri af William Adolphe Bouguereau fra 1800-tallet. Det maleri viser en kvinde i kamp mod Eros, mod Amor, som er ved at angribe hende med en pil, Amors pil. Se, den kvinde, som forsvarer sig måske ikke så meget, som hun ville, hvis hun slet ikke ville ramme af Amors pil. Der er et lille smil på hendes ansigt. Man kan selv undersøge billedet på nettet. Den ligger flere steder. Men kvinden der er et kærlighedsobjekt, men ikke nødvendigvis et helt uvilligt kærlighedsobjekt. Og det bringer det tilbage til det her værk. For værket hedder Love Research. Og det her re-search er jo, man kan sige, forskning efter forskning af kærligheden. Anna Maria Gulbe har et problem, som hun gerne vil belyse. Noget, som hun synes er interessant ved hende selv, som hun synes måske er mærkeligt. Nemlig, hun hungrer ikke efter kærlighed, som så mange andre. Vi har på mange måder et samfund bygget op omkring ideen om den store kærlighed. Vi har enormt mange sange, enormt mange film, enormt mange kunstværker, der handler om det, om kærlighed. Med at finde kærligheden, med at kærligheden finder en, hvordan man skal forholde sig til kærligheden. Og hvordan skal man så forholde sig til sig selv, når man ikke rigtig kan forholde sig til kærligheden? Et meget tungt centerpunkt i de fleste vestlige samfund, faktisk over hele verden nok. Se, det bebrejder hun her. Hun bebrejder det på to forskellige måder. Hun har skrevet det på sin krop, og hun har de her billeder i hæftet, som viser forskellige festsituationer sammen med hendes venner. Der har hun kameraet som dokumenterende apparat. Og det, der gør ved at stå bag et kamera, det er, at du jo faktisk er beskuer, du er lidt udenfor. Du prøver at være med, men du er udefra og kigger ind. Så hele hendes proces med at tage billeder bliver egentlig på lidt en metakommentar og det der med at søge kærlighed, fordi når andre så gerne vil kærligheden, vil hun ikke. Hun står udenfor og kigger ind. Og det viser jo også helt omkring den her rolle omkring kvinden og kvindeligheden i moderne samfund og samfundet i 1800-tallet. Hvad er kvinden, hvis ikke kvinden vil kærligheden? I tidligere tider, og måske til dels også i dag, er kvinden nok ofte et kærlighedsobjekt. Det er et objekt, som mænd kan komme og hælde deres kærlighed ned i og få en eller anden form for respons. Og det er jo et billede, som vi har set i hvert fald meget gennem historien, i kunst og i litteratur, forskellige former for fiktion. Men i dag kan man vel sige, at kvinden måske har skiftet lidt mere til en aktiv rolle i den måde, som
kvinden har fået en mere aktiv rolle i samfundet gennem det 19., 20. og nu 21. århundrede, heldigvis. Men der er stadigvæk den her lyst til kærlighed, den her ideen om kvinden, for sandsynligvis også manden, med den her søgen efter kærlighed. Hvad er man, hvis man ikke søger efter kærligheden? Hvad for et menneske er man så? Og det er jo en eller anden form for heteronormativitet, som vi har lagt ud over samfundet, som er opbygget gennem enormt mange år, og det kan måske være svært egentlig at håndtere, hvis man ikke selv er en del af den cirkel, der søger efter kærligheden, som man jo skal, som man måske bør. Så værket her, det undersøger, jamen, hvem er jeg? Hvordan håndterer jeg det? At søge efter kærligheden, ikke måske for min egen skyld, for at føle kærligheden, men for at forstå kærligheden. Hvem er man, når man ikke er helt sikker på, hvordan man passer ind i et samfund, der er konstrueret omkring tanken om kærlighed?